nu er vi med toget mod Herlufsholm, og vi glæder os mega meget. Og Liv, hun skal også med toget, og vi skal mødes med Liv i Odense. Altså, jeg er her allerede. Anne, jeg har faktisk hørt, at der engang er en pige, der døde på Herlufsholm. Det var noget mere ulækkert. Jamen, der er noget, der er endnu mere ulækkert. Jeg har faktisk hørt, at hun går igen. Dine, det er ikke sjovt. Du ved godt, jeg ikke kan lide sådan noget spørgsmålshistorie med. Fantasy bogmesse. Det er rigtig smukke omgivelser. Og nu kan I lige få en kort rundvisning på messen. Følg med. Herinde er det, at selve sådan messen er, hvis man kan sige sådan. Det er i hvert fald herinde, at der Forlag har der stand herinde. Her Tellerup stand. Smukt stort Tellerup. Der har selvfølgelig også været en masse forfatterforedrag, og her ses for eksempel den amerikanske forfatter C.C. Hunter fortælle om sine bøger Shadow Falls. Der var selvfølgelig også en masse andre forfatterforedrag, og Boris Hansen var for eksempel slet ikke til at få stoppet med at snakke. Så det starter i solen, ja. Og så forsvinder Cassandra, ja. Og så følger de hende, ja. Og prøver at finde ud af, hvordan det hele hænger sammen. Ja. Men det er bare Lucas, der tager afsted. Ja. Theodore. Ja. Og Theodore, han kan jo noget. Ja. Det har Theodore også. Ja. Vi befinder os på en mega ældgammel kostskole, og det er snart Halloween. Så vi har tænkt at være mere oplagt, end at prøve at skamme til at forfatte op. Hvad var det? Annie, jeg sagde jo nok, at det er spøgt på Herlufsholm. Altså, det var jo en joke. Ej, Line, jeg gider ikke det der. Du ved godt, jeg kan klare det. Lad være. Ikke det her. Tid til at prank nogle forfatter. Prank, det er sådan klart for at prank. Heidi, har du også hørt, at de spørger på en form? Line, du er så dårlig! Du skulle jo sige, rah! Vi har lige fanget Nana, og Nana synes, tror du også på det. Vi bliver virkelig nødt til at steppe op vores prank game. Vi er dårlige. Vi er ikke skræmme nogen. Anne, hun tror ikke på den der spøgelseshistorie, jeg fortalte hende med en pige, der var død på Herlufsholm. Selvom at det er rigtigt, og jeg er 100% sikker på, at der er andre, der ved det, så nu vil jeg gå på jagt efter nogen, der ved det. Her er Louise Heiberg. Har du også hørt det spørge på ham sådan? Ja, jeg har også hørt det spørge. Det var en pige, hun blev slået ihjel, stukket ned med en paraply. Så blodet det sprøjtede ud over det hele. Hun forsøgte at slikke det op for at stoppe blødningen. Og der, Pernille Ivy, har du også hørt det spørge på ham sådan? Ja, det har jeg faktisk hørt. Det gør. Man har også set en mørk skygge inde på rektors kontor og hørt en stemme, der siger: nu kommer jeg og tager dig. Nu kommer jeg og tager dig. Og så kan man høre sådan en mærkelig lyd, der siger fluff, fluff. Sådan en paraply, der bliver åbnet. Fluff, fluff. Og det bliver hurtigere og hurtigere. Fluff, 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 fluff. Og når så bliver stille, så skal den være rigtig bange. Og så står den bagved dig. Vi har lige fanget Nana Foss, og Nana, har du også hørt, at det spørger? Ja, jeg har også hørt, at det spørger på Herlufsholm. Det er lidt uhyggeligt. Ja, det er mega. Der var en pige, hun havde at lave lektier. Og rektor blev mere og mere sur på hende, for hun endte op på kontoret, hver gang hun ikke havde lavet sin lektie. Og til sidst, så var han så vred over, at hun ikke havde lavet de her lektier, alle de opgaver, hun skulle have afleveret. Så han tog faktisk sin paraply, som han havde stående bag sin kontorstol i kontoret. Og så dolkede han hende lige i hjernen og sagde: så kan du lære det, hvad skal lave sin lektie. Jeg står ude på forstanderens kontor lige nu, og det var herinde, at man siger, at pigen hun blev myrdet. Så derfor så vil jeg prøve på at lave den ultimative prank på Anne herinde. Fordi jeg tror virkelig, hun blev bange. Hun troede virkelig meget på den der spøgelseshistorie, som jeg fortalte. Så hun troede virkelig på den husen her. Åh, fordi hvordan skulle alle til vores forfatter ellers vide det? Jeg tænker, at jeg vil prøve på at gemme mig bag de der gardiner. Thank you.
Ghostbusters. Vent venligst. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. Jeg er heller ikke bange for noget spøgelse. Fuck. Min mobil gik lige død. Fuck. Snapchat my story. Fordi mobilen er gået død. Powerbank. Ja. Så siger jeg bare lige hurtigt. Nu er fantasy-bogmessen her på Hedersformen slut. Jeg håber, I kan lide filmen. Tak fordi I så med.